Hej, og velkommen til Carinas køkken. Jeg hedder Søren, og jeg er kokkelev her hos Carina, og har fået fornøjelsen af at vise jer, hvor nemt det er at lave vores nytårsmenu. Wow, Søren! Jeg leverer det her i kassen fra Carinas, og så det første, vi skal, er lige at sætte noget varme på alle vores ting. Ovnen, 200 grader, og så lige at forvarme, og så inden vi smider jomfruen ind, så sætter vi en lille grill. En gryde, bare en lille gryde til vores bisk, den skal gerne stå på en 2-3 stykker, den skal bare stå lidt, så måske sådan en halv middelhøj varme. Og en pande, vi sætter også på de der, sådan, hvis vi har en skala på 6, så er sådan en 3-4 stykker, også middelhøj varme til at starte med grøntsager. Så hvis vi kigger lidt på kassen, nu har vi fået lidt varme i tingene over. Så har vi fået de her smukke grøntsager her, som I kan se, friske og lækre. Men det her olie og krydder, hvor du ligger sammen med, det skal bruges, det skal helst med op i panden. Så det starter vi lige med de her grøntsager her op i panden, så lige begynder at ligge og stege lidt her. Den skal vi sikkert vende i sådan en halv til helt minutter gang, skal vi gå imellem, vi vender dem til lige få noget stegeflader, så vi skal bare ligge her og hyggesimre. Så har vi de her, prøv lige at se, hvor flotte de er. Simpelthen. Jomfruhummer. Bare lidt igen. Olie og krydder og alt, der ligger tilbage til gratinering, så man skal ikke begynde at rode noget. Bakken her, den kan gå i ovnen, så helst smider den ind i ovnen. Den skal være sådan i cirka midten af ovnen, så vi kan få noget farve på toppen, eller det bliver tilbage hurtigt. Færdig med den. Og til sidst, vores lækre glatte jomfruhummerbisk, den hælder vi lige så stille her over i vores gryde. Så den lige kan stå her og simre, den skal bare have et svagt opkog. Det er det. Så den her skal varmes op. Den her spise, der er færdig, og så vender vi stærkt tilbage med vores øl. Wow, det er nemt. Jomfruhummerne her, de får 3-4 minutter. Så kan vi lige prøve at stikke ind, og hvis haven er noget, den gerne vil slippe skal, så er I sådan set klar til at servere. Indretningsmæssigt, der gør vi som følger. Vi tager vores flotte grøntsager her, I kan se, den flotte stegeskår, vi har gået. Vi vil lige stille ned i bunden af vores skål. Og dertil serverer vi cirka en halv liter fisk per person, så kan vi lige stille den ud over. Så er der den der. Så skal vi selvfølgelig være lækre og varme og klar, fordi vi kommer ud i omformerne her. Så jeg tager det ikke her, det er godt, jeg har hår ud på fingrene på her. Der må nok varme. Og så anretter vi simpelthen fint ovenpå her med vores gratinerede omformer. Velbekomme. Wow, så lækker!